Kender I? Så har Simon noget her. Nu skal vi se, hvordan en totakt udstilt scooter kan køre. Hvis den vil starte. Den lå. Kommer vi over til 4-takt T. Hansen. Værsgo at køre. En 4-takter. Og nu vil jeg fortælle, hvad der sker i forskellige maskiner. Det er totakt, cylinder, stempel og topstik og karburator, variator og kobling og gearing og krumtop og udstødning. Det var totakt. Og 4-takt, jamen det er jo det samme. Der kører bare en kage ind ved sine stemple. Ja, det er jo fuldstændig det samme. Ja. Så nu kunne I vist godt tænke jer, var så gå til skrøthandler og T. Hansen. Ja. Har Simon mere til jer? Ja, gud fanden har Simon mere til jer? Et par blå handsker i valgfri farve, men så skal I fandme også slå tænkt. Har Simon mere til jer? Gud fanden har han ikke det? Vi elsker scooter. Jo, her kommer en ny sang om min hårde opvækst, og hvordan jeg måtte stjæle scooter hver dag. Du skal stjæle scooter. Fra med mig, jeg stjæle scooter. Loven siger, du må ikke stjæle scooter. Men det er okay, hvis du ikke bliver opdaget. Godt hør ikke, du skal stjæle scooter. Fra med mig, du skal stjæle scooter. Loven siger, du må ikke stjæle scooter. Men det er okay, hvis du ikke bliver opdaget. Jeg kommer fra et kriminelt hjem i Albertslund. Min mor er junkie og min far hed Jakob Lund. Se på mine gamle og læg 2 og 2 sammen. Det er ikke for
kriminel, for vi har fået lidt for meget gæld. Vi har aldrig noget mad, og heller ingen penge, og min fars løn var ikke længe. Så jeg må selv tjene til mit tøj og føde.